For første gang i, i mit liv, i hvert fald siden min mor døde, havde jeg en fornemmelse af, at livet var noget andet end at bekymre sig og klare sig. Øh, her lå det bare ligesom, jeg gik rundt på lykken næsten. Småt Brandbart handler om en ung pige, som rejser til Martha's Vineyard, en ø i USA, for at komme væk fra sin familie og finde ud af, hvem hun er. Det hun finder på den her ø, det er på en måde sit eget indre kaos. Historien er ikke en til en af mine egne oplevelser, men den er baseret på min tur og, og tre år af mit liv. Jeg tror, det var sådan en af kastevind, som er mere sådan konkret end biografi. og så mærkede jeg, at jeg havde lyst til sådan at øh, rive mig lidt løs fra min egen historie. Samtidig med, at fordi jeg bruger min egen historie, så slipper jeg for at have en meget konstrueret dramaturgi, og det tror jeg er godt for mig, fordi at jeg har sådan en tendens til, og oh, så levede de lykkeligt til deres dage Og det er jo løgn. Jeg levede godt, men jeg tror, at det her bliver mere en undersøgelse af, hvordan et liv er. Og det tror jeg, håber jeg egentlig, set i bagspejlet, er nemmere at spejle sig i, simpelthen. Bla, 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 bla. Stop sætningen. Stop den, Albert.